Det vil være klap. Det her arrangement Sommersavn, det virker rigtig godt. Og da jeg kom herned i dag, jeg var også med sidste år, og det ligger fuldstændig samme. Stemning er høj, selvom det ikke er så heldigt. Musik indtil videre har spillet rigtig fantastisk, og man sidder bare og spiller lidt ølbowling, drikker lidt og hygger sig. Virkelig fedt arrangement, de har fået stablet på benene. Ja. Der kommer en bil! Vi redder lige her, Husk at fylde bilen. Der er en god stemning, selvom det er lidt, hvad skal man sige, vådt underlag, så tænker jeg, at stemningen den er lovely. Lidt chilleren lige for tiden, men der kommer vel noget... Sagde du lige lovely og chilleren i sammensætning? Ja. Og vådt underlag? Var det for meget? Ja, det var for meget. Det var for meget, okay. Men alligevel lækker det. Vi har det mega godt, og stemningen er helt vildt dejlig. Folk er rigtig glade, og solen skinner. Dejlig aften. Dag. Solen skinner. Vi glæder os til at høre Scarlet Pleasure og en masse andet musik. Hygge, drikke nogle dejlige drikke og spille lidt beerpong. Det her, det kommer til at se Kejland af. Ja, det här arrangemanget, det är jättebra det. I kan bare finde os på planen. Ja, så vi ses. Og hvis jeg skal sige noget til dig, så vil jeg gerne sige, kom til Sommersavn, fordi det er fedt. Den er rigtig god. Nej, det er sgu lidt tølle. Der sker ikke så meget ved det. Folk er sådan lidt fast, der kører. Men vi venter lige på det rigtige musik, og så er folk, der kommer herop. Trods vejret, så er der jo god stemning. Altså, det er jo så godt for en by som Holstebro, og altså have sådan nogle arrangementer som dem her, hvor for eksempel at sæblebobler bare flyder over folket, og hvad? Jeg har næsten ikke at sige, jeg er så, altså... Ja, det er fandme helt jorden. Der er super stemning. Sommersavn, det er det bedste, man ved, at alle er her, og man har det fedt! You're really enjoying it. Grazie, ciao! Ja, altså bevæget over det arrangement, som simpelthen bare er noget, som ligesom falder ned i et kæmpe hul af mangel på sådan nogle arrangementer som dem her. Det er jo, jeg kan slet ikke beskrive det. Det er så vildt. Det er så vildt. Ej, men så spiller de jo Pink Floyd nu jo. Det er jo det vi mangler her i Holstebro. Pink Floyd covers